Sascha, du er ved at være på slutningen af din studietid her på laborantskolen. Hvad fik dig til at blive laborant? Jamen, altså i gymnasiet har jeg altid meget godt kunne lide de fag, naturvidenskabelige fag. Og jeg har så også gået på HTX, som har primært været det sammen med nogle teknikfag. Og her har vi også meget med teknik at gøre. Jeg vil gerne være i et kemilaboratorie og have med lægemidler at gøre, hvilket så jeg også laver nu. Så det er nok min store drøm. Hvor lang tid tager uddannelsen? Den tager 2,5 år. Og det første 1,5 år er skoleophold, og det sidste år, der skal vi i praktik. Og så enten det første halve år af praktikken, eller det sidste halve år, skriver vi vores aller sidste projekt. Jamen, jeg må sige, det var lidt tilfældigt, fordi at, jeg er sproglig student, så jeg har ikke haft en stor interesse lige for de naturvidenskabelige fag i gymnasiet. Så det var lidt tilfældigt, at jeg sad og kiggede på en masse uddannelser og tænkte, hvad skal man dog finde på? Og så synes jeg bare, det lød spændende. Så var jeg til åbent hus, og så søgte jeg ind. Ja. Har du så måttet tage nogle supplerende kurser i matematik og kemi og sådan noget? Nej, du det har jeg ikke. Jeg havde noget naturfag, som det var sådan en del af en ny ordning, så det lige præcis var adgangsgivende nok. Hvad var grunden til, at du kom ind? Først og fremmest interesse for natur og videnskab, især kemi. Og så var det sådan, at min kæreste, hun læste laborant, og hun anbefalede det meget. Hun sagde meget, at studiemiljøet er rigtig godt, og underviserne og vejlederne tager hånd om en, hvis der er problemer. Så det er et sted, hvor jeg skal få en uddannelse. Og du har også oplevet det på den måde, som din kæreste sagde? Ja, præcis. Jeg kan kun anbefale det. Det har været rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er en rigtig god uddannelse, og lærerne de er rigtig gode til at ikke hjælpe en for meget, men hjælpe en på vej, så man ligesom gerne selv virkelig vil kæmpe for det. Selvfølgelig synes jeg, det var lidt svært lige i starten, især når man har været sproglig, men det kommer man jo hurtigt efter, og så sidder man og laver nogle opgaver sammen og hjælper hinanden lidt. Lige nu der har vi et laboratoriekursus her, hvor vi tester nogle råvarer til lægemidler. Så det er, hvad vi laver lige nu. Og så har vi nogle små projekter og nogle fremlæggelser og sådan, vi skal lave. Hvordan er sammenholdet her? Jamen, jeg synes, det er rigtig godt. Altså, vi har forskellige ting. Vi sidder i grupper for eksempel efter skole og laver opgavesæt, som vi har haft her vores skoleperiode. Vi har 4 afleveringssæt, vi laver. Og der har vi så været gode til at sidde i grupper og arbejde sammen om det. Og også når vi står heroppe i laboratoriet, så arbejder vi også meget sammen. Ja, fordi jeg kunne godt forestille mig, at der er mange, der tror, at netop det med at blive laborant, det er sådan noget, hvor man sidder helt mutters alene og arbejder for sig selv. Men det gør man altså ikke. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg synes, vi arbejder meget sammen. Der er selvfølgelig nogle ting, hvor vi skal lave gruppearbejde, men der er så også nogle ting, hvor man så selv kan lave det, hvis det er det, man har lyst til. Jeg har en interesse for noget kemi, som jeg har fået igennem gymnasiet, og så har jeg så taget en erhvervsuddannelse som automatikmekaniker. Men der har man ikke så meget at gøre med, hvad der sker inde i anlæggene, kun sådan udenpå. Som procesteknolog, som jeg læser til her, der får jeg mere forstand på, hvad der også sker inde i anlæggene. Og hvor lang tid tager sådan en uddannelse? Den tager 2 år. Vi skal ud i 5 uger i praktik i en virksomhed, som stiller en opgave til skolen, og så kan vi så, eller vi kan selv have fundet den opgave, så skal vi så ud og løse den i firmaet. Som jeg ser det, der er gode jobmuligheder bagefter. Når vi er færdige, så er der jo mange stillingsopslag, hvor de søger laboranter til forskellige ting. Altså både til kemilaboratorier, men også til biolaboratorier. Altså studiemiljøet har været rigtig godt. Stemningen har været rigtig godt. Tidsmæssigt har det også været rigtig godt. Det er sådan, at der er ikke langt fra teori til praktisk arbejde. Så det er ikke sådan, at man sidder og sover til timerne. Det, man får undervist i undervisningstimerne, det får man efterprøvet i laboratorium. Så det har været rigtig godt. Og det sociale netværk på skolen er også rigtig godt. Men selvfølgelig skal man selv være en integreret del af studiemiljøet. Hvis man er lidt villig til at omgås med andre studerende, så er det et perfekt sted.